Mathias Jørgensen, en god dag på kontor for dig inde i Hedeland. Hvad var oplevelsen af de to heat? Jamen, oplevelsen var god. Oplevelsen var en solskinsdag og mange mennesker og gode point til samlingen, så vi kan overtage en rød frontoverplade. Du har aldrig nogensinde været dansk mester i MX2-klassen? Nej, jo, som B-kører. I BMX2 har jeg lavet en perfect season engang med alle heat vundet, så. Men ikke i A-klassen. Kan du mærke det her med, at man ikke har prøvet at være dansk mester i A-klassen, at det er ligesom om, at man bliver sådan lidt utilpas, men man tror måske ikke helt på sig selv? Nej, jeg ved ikke, om jeg ikke tror på mig selv. Nu har der bare været så mange uheld, ikke? De sidste 2 år, jeg har kørt på Hedeland, så har jeg vundet et heat og udgået et andet heat, og det var lidt det, vi prøvede at undgå i dag, især i anden heat, hvor jeg ligger 2, hvor jeg bare tænker, du har vundet et heat, og en 2 samlet, det må du bare være tilfreds med. Selvom det ikke er det, man mest vil være tilfreds med, så må man bare tage til tak, og det er nok det, der kommer lidt med alderen. Men det er jo det, som du sagde på podiet, at du er ikke så god til at regne, så du kører for at vinde. Ja, det gør jeg også. Jeg kører altid for at vinde, men lige ham svenskeren der var og besøg os i dag, han ligger ikke til den samlede stilling, og banen den var lidt utilgivelig i dag og glat, og så tog jeg højde for de ting, og så måtte jeg bare tage til tak med en 2. Hvad med de sidste baner? Hvordan ligger de for dig? Jamen, jeg vil ikke sige, at jeg sådan tænker over, hvordan banerne ligger til mig, fordi jeg er sådan set ligeglad med, om det er hårdbane eller om det er sandbane. Fordi jeg vil altid gøre mig bedst muligt, som jeg overhovedet kan gøre på banerne. Men næste gang tror jeg, vi skal på Mors. Den kan jeg godt lide. Det er helt sikkert. Hårdbane. Du bliver snart 26, eller er du 26? Jeg bliver 26 på tirsdag. Og man tænker sådan lidt, hvis du bliver dansk mester, stopper du så med at køre? Det ved jeg ikke. Det må tiden vise. Så længe jeg synes, det her det er sjovt, og så længe jeg har motivationen til at træne af helvede til ved siden af, at jeg kører på cyklen, så er det det, jeg gør. Og det er ikke MX1-klassen, du skal op i? Jeg er ikke glad for den traktor der. Det er altså godt nok ikke. Jeg synes ikke, det er sjovt. Jeg gør det her, fordi det skal være sjovt, og en MX1-cykel for mig, det er kun sjovt om vinteren, når vi skal køre noget supercross. Og hvis du kommer rød frontnummerplade på Kawasaki, hvordan ser du ud med det? Det ved jeg ikke. Det har jeg aldrig prøvet, så det må vi hellere finde ud af.